Hello everyone and welcome back to my channel. If you don't know me, I'm Monica, a Korean Danish artist who paints darkly themed paintings. And today I have a little fun interview to share with you. Recently I exhibited my work at Galleri Ørn with the exhibition Darklings, as I titled it. In this interview filmed at the gallery, I talk a bit about my exhibition, the theme and thoughts about the dark side or shadow side, and I also answer some fun questions in the end. I felt a bit nervous and a bit uncomfortable about being in front of the camera, as I am in general. Please bear with me. I am probably a bit incoherent and a little bit silly and a bit all over the place. But I was very happy to do the interview, and I did have fun answering the questions, especially the last ones, as you will see, are a bit atypical. I want to thank the gallery for the opportunity, and I want to thank Nul TV or Zero TV and Magnus for the interview. But let's roll it, and I hope you enjoy, and perhaps will find it entertaining and as fun as I did. Jeg tror, det er godt for os egentlig at se på de mørke sider i os selv. Så tror jeg, at man kan blive et mere afbalanceret menneske. Monica har beskæftiget sig med at tegne og male siden barndommen, og de i hvert fald seneste 20 år har motiverne gerne behandlet menneskets ofte tabuiserede primale instinkter. Monica, fortæl lidt om titlen på udstillingen. Er det et selvopfundet ord, og hvad kan det oversættes til? Darkling kom faktisk frem, da jeg skulle navngive det her værk, faktisk, som vi står foran. Det lyder som noget, som er ligesom er blevet født, et væsen, der er blevet født af mørket, og det synes jeg var super rammende. Motiverne i din kunst er med dine egne ord ofte underkastet drifter, såsom aggression, magtbegær og nydelse. Hvorfor er de så interessante for dig, tror du? Jeg tror bare, jeg synes, de er interessante netop også, fordi vi har sådan lidt splittet forhold til netop de drifter. Fordi de er jo dele af os, og er jo egentlig også de drifter, som der har gjort, at vi overlever og udviklet os som rent evolutionært. Det bliver sagt om forfatter, at hver bog er udgivet af selvbiografisk. Ja, alle malerier er jo måske selvportrætter på en eller anden måde. Ikke? Det er de tanker, du har inde i dig selv, som kommer til udtryk. Og det siger noget om dig, lige så vel som dine tanker, du har omkring det, du ser. Jeg bruger også mit eget ansigt og bruger mig selv til at reference til billeder og sådan noget. Ikke? Så de må godt være sådan farlige, men de må også godt være sådan lette og lokkende, ligesom drifter også er i os selv. Så der synes jeg kan bedre finde ud af at omformulere det i en kvindelig skikkelse. Fordi hvis man gør det måske med en mand, eller det vil jeg i hvert fald have svært med, tror jeg, sværere, så kan det godt måske blive sådan lidt brutalt, måske med brutal ompå-agtigt. Ja, så synes jeg, det er et fedt spænd med at de både er så brutale, men også har det der fine feminine over sig. Så nu spørger jeg dig om lidt ind til hende. Ja. Er hun fri og afklaret? Hun er fri og afklaret, ja. Det er hun. Er et frit og afklaret væsen et bedst? Nej, ikke nødvendigvis. Du kan jo sagtens være et frit og afklaret menneske, og så ikke være et bedst, og både være et bedst, tænker jeg. Er mennesket dybest set perverst, Monica?
Nej, men vi har potentialer til at være det. Hvordan ser det gode og onde ud i din kunst? Hvis det der findes. Ja, det er ikke rigtigt det, jeg tænker så meget på, at det er hverken godt eller ondt. Det er sådan lidt en hvordan man selv integrerer det måske, ikke? I os selv. Lidt ligesom den skyggeside, der er, om den er god eller dårlig, det er hvordan man lærer af den. Og så er det måske lidt, hvilket forhold du har til hende. Jamen, det kommer vi ind på nu. Nå? Hvordan overlever jeg en af dine skabninger, hende her, hvis jeg støtter på hende? Hvis jeg støtter på hende i en mørk gøde, hvordan overlever jeg det? Ja. Altså, må jeg spørge dig lige hurtigt om noget, fordi hvad vil du selv tro, du skulle gøre for at overleve? Det er godt. Vil du føle, at du var i et fare, eller hvad? Jeg vil gerne lidt have et tip, jo. Nå ja. Hun kunne godt være lidt farlig. Muligvis fordi hun repræsenterer noget, som jeg har undertrykt. Men det kan også være, at hun vil holde mig op og prøve mig for en fornuft. Ja. Det kan være, at det er det, hun har lyst til. Du skal se hende i øjnene og ikke være bange for hende. Vise, at du ikke er bange for hende. og se, at du har meget af det, som hun har inde i dig selv. Spændende. Ja. Hvis jeg nu skal invitere hende på middag, så hvad serverer jeg for hende? Jamen, jeg tror ikke, hun er kredsen. Så jeg tror, hun spiser alt, hvad du serverer. Hvis vi skal se en film? Jamen, så er det jo nok sådan noget med, der taler lidt til det underbevidste. Eller, ja, så det bliver nok sådan noget David Lynch måske, Mulholland Drive eller sådan noget i den stil, tænker jeg. Ja, hvis jeg nu inviterer hende til jul, sådan en traditionel jul, ja. Hvordan er hun klar det? Det tror jeg ikke, det ved jeg ikke, om hun kan finde ud af. Ja, det ved jeg ikke. Måske vil hun slet ikke med. Hvad er hendes laveste? Hendes laveste ønske, at der ikke er noget levende på jorden mere. Fordi så ville hun heller ikke være i live. Hvor finder hun fred? Der er ikke, det gør hun ikke. Der er ikke noget, der hedder fred for hende. Har hun engang været religiøs, eller er hun religiøs? Nej, det er hun ikke. Nej, det er hun ikke. Er religion en modsætning til hendes natur? Nej. Jeg tror, at hun er med i mange religioner. Fordi det er der, hvor der også er mennesker. Og, ja. Jeg skifter mellem at tro, at hun er sådan et menneskeform, og hun er sådan en drift. Hvordan ser hendes formelle jeg ud? Jamen det er sådan der. Det er sådan hendes formelle jeg ser ud. Hvad er det så, de vil fortælle ud i et samfund? Hvad fortæller de? Jamen det tror jeg netop er det der med, at de mørke sider af os er jo ikke sådan nødvendigvis kun dårlige. De kan også indeholde noget smukt, især hvis du tager dig godt af dem på en måde. Ja, og ser dem i øjnene.